Hej, det er os. Det er Danny Boy og OL 2002. Vi præsenterer vores ven server Odin. Han lavede en Minecraft server, og vi præsenterer han lige nu. Det er bare spawn der claimet, så du ved, alt andet kan du brække. Som det her lort der. OL, kom over til mig. Fed. Jeg venter nu på kunder. Sådan. Så lad... yeah! Ej, hvor er det sjovt, yeah! Ej, hvor er det sjovt. Nu er jeg her. Hvor fanden? Nej, vent lige lidt. Gå ned der igen. Så skal man bare se dig skide i bukserne. Nej, mor! Nej! Crap. Nå, men... Kom, vi skal dræbe alle køerne. Ja, den er server er ret awesome, faktisk. FIFA 11 er skyd. Nå, men... Jeg tager lige denne hjelm på, og så skyder jeg i bukserne. Nå, men lige meget. Det her er War PvP. Jeg ved ikke, om den er klemmet. Ja, det er klemmet. Så dræber man hinanden, og dræber Elhorn. Og dræber OL 2002, dræber man alle. Jeg skriver lige, at vi præsenterer serveren til Elhorn. Jeg skriver det lige på færrest. Se på det. Viser. Sig hej til YouTube, mor. Viser. Sasha gør det. Jeg har YouTube. Ej, hvor det er awesome. Jeg kan gribe, hvad Ari har gjort, men ja. Elhorn, han skriver hej til serveren. Serverens IP er description, og ja, Ove er ret awesome. Nej, jeg er mere awesome end Ove. Ove sokker. Ove sokker. Men hvor er du, Ove? TBA OL 2002. Loose at the bottom. Creeper, du der? Nej, jeg bytter til dig. Okay, det kan være. Jeg skal tage på dansk, din idiot, mamma. Vi skal tale dansk på kunder. Nu er du til 40. Nu er du til færdig. Jeg er færdig. Griber. Min Minecraft-navn er til Danny Boy. Skal vi putte el med? Nej. Jo, det gør vi bare. Nej, jeg lader bare gas. Selvfølgelig ikke. Han er en lortunge. Show the creeper! Grief. Lad os gribe hele lortet, yeah! Hvad fanden er det, du laver? Ja, Creeper det kan ikke nogen tid, han... Ikke råb så højt, din fede dreng. Ari er pånet. Pånet. Yeah. Show the grief. Show the grief. Yeah. Nej, med game mode. Well, crap. Fordi du griber Nå, det kommer Ari efter mig. Han kommer og dræber mig. Jeg er bange.
Så kom efter mig, så taber mit labs naturligt. Nej, hvorfor? Come on, hvorfor? Hvad gjorde det? Okay. Det er my game mode, spiller vi bare. Spiller bare, det er my game mode. Satan, du skal ikke gå i for huset. Jeg tog det på game mode, der er lost den. Hans her putte mit game mode til, du ved, lort. Nå, men det er vist... you cannot play man because it's not allowed to kill everyone in the place. Men kom nu bare og gør mig game mode igen. Nej, hvorfor skal Ari hele tiden? Please, skal du gøre mig game mode igen? Hvorfor, Ari? Nej, hvorfor? Den der lille lort. Yes, det er ikke mig, der gør mig lige game mode, så jeg kan, du ved, ja. Kom nu, skal du sætte snart. Kom nu, gør mig lige game mode. Hvorfor skal jeg det? Fordi at du ved, jeg skal, bare, så jeg kan flyve rundt. Du skal få i det. Nå, men